Hvis du er over 50, har du måske bemærket nogle ubehagelige symptomer, såsom at skulle tisse oftere, have problemer med at starte eller stoppe din stråle, eller føle, at du altid skal af med vandet. Disse er almindelige tegn på benign prostatahyperplasi, eller BPH, en tilstand, der rammer millioner af mænd verden over. Du ved måske ikke, at visse drikkevarer faktisk kan forværre disse symptomer, hvilket fører til mere ubehag og problemer. Denne guide udforsker 9 drikkevarer, du bør forsøge at undgå, og tilbyder sundere alternativer til at hjælpe dig med at håndtere din tilstand effektivt. Ved at træffe bevidste valg, kan du reducere inflammation, lindre dine symptomer og forbedre din generelle livskvalitet. Symptomer på en forstørret prostata kan også omfatte at vågne op ofte om natten for at tisse, opleve en svag urinstråle og følelsen af, at din blære aldrig er helt tømt. Du kan også opleve pludselig vandladningstrang, hvilket kan være både ubelejligt og pinligt. Kaffe, elsket for sin evne til at kickstarte vores morgener, kan desværre forværre symptomerne på en forstørret prostata. Synderen er koffein, et naturligt stimulerende stof med vanddrivende egenskaber, der får dine nyrer til at producere mere urin. Dette betyder flere ture på toilettet, især på ubelejlige tidspunkter, som for eksempel om natten. Koffein kan også irritere slimhinden i din blære, hvilket fører til den presserende trang til at tisse og ubehag. For mænd med BPH er denne kombination særligt problematisk, da den kan forværre symptomer som svag urinstrøm, dryp og manglende evne til at tømme blæren helt. Løsningen. Hvis du er en kaffeelsker, behøver du ikke at opgive den helt. Skift til koffeinfri kaffe, som bevarer meget af smagen, men fjerner de vanddrivende effekter. Undgå desuden at tilsætte sukker eller fløde, da disse ingredienser kan bidrage til inflammation. Prøv koffeinfri sort kaffe, eller kaffe lavet med plantebaseret mælk, som mandel- eller havremælk, for en prostatavenlig mulighed. Husk, mådehold er nøglen. Selv koffeinfri kaffe bør indtages i rimelige mængder for at undgå potentiel irritation. Ved at foretage disse små justeringer kan du stadig nyde din yndlingsdrik, uden at gå på kompromis med din prostatasundhed. Te ses ofte som et sundere alternativ til kaffe, men nogle typer kan stadig forværre prostatasymptomer. Sort te, grøn te og oolong te indeholder alle koffein, omend i mindre mængder end kaffe, hvilket kan udløse hyppig vandladning og blæreirritation. For eksempel indeholder en kop sort te mellem 20 og 4 mg koffein, mens grøn te har omkring 15 til 30 mg. Selvom grøn te er rig på antioxidanter, der kan understøtte prostatasundhed, kan koffeinindholdet stadig give problemer for mænd, der er følsomme over for det. Løsningen: vælg urteteer, som er naturligt koffeinfri og giver yderligere sundhedsmæssige fordele. Teer som kamille, hibiskus og pebermynte beroliger ikke kun blæren, men hjælper også med at reducere inflammation. For en mere krydret mulighed, prøv ingefærte, som har antiinflammatoriske egenskaber og hjælper fordøjelsen. På den negative side kan koffeinholdige teer føre til dehydrering, hvilket kan forværre prostataproblemer. For at modvirke dette, skal du sørge for at drikke rigeligt med vand i løbet af dagen. I sidste ende kan det at vælge den rigtige te gøre en betydelig forskel i at håndtere prostatasundhed efter TAS. Mejeriprodukter, inklusive mælk, yoghurt og ost, er basisfødevarer i mange diæter, men de kan udgøre en risiko for prostatasundhed. Mælk indeholder mættet fedt og naturlige hormoner, såsom østrogen og IGF-1, som har været forbundet med prostatainflammation og endda en øget risiko for prostatakræft. Desuden kan indtagelse af store mængder mejeriprodukter øge inflammation i hele kroppen, hvilket forværrer BPH-symptomer som hyppig vandladning og ubehag. Løsningen: erstat mælk med plantebaserede alternativer som mandel, soja eller havremælk. Disse alternativer er fri for hormoner og mættet fedt og er ofte beriget med essentielle næringsstoffer som calcium og D-vitamin. Hvis du foretrækker komælk, vælg økologiske eller græsfodrede varianter, som indeholder flere omega-3 fedtsyrer og færre inflammatoriske forbindelser. Derudover kan det at inkludere antiinflammatoriske fødevarer som fisk, nødder og bladgrøntsager yderligere understøtte prostatasundhed. Citrusjuicer, som appelsin, citron og grejpefrugt, er fyldt med C-vitamin og antioxidanter, hvilket gør dem til et populært valg til at styrke immunforsvaret.
Deres høje syreindhold kan dog irritere blærens slimhinde, hvilket fører til øget vandladningstrang og ubehag. Hos mænd med en forstørret prostata kan dette forværre symptomer som hyppig vandladning eller en brændende fornemmelse under vandladning. Løsningen: vælg mindre sure juicer, såsom æble, trænebær eller granatæble. Disse muligheder er mere skånsomme mod blæren og tilbyder også yderligere sundhedsmæssige fordele. For eksempel er trænebærjuice kendt for at understøtte urinvejssundheden ved at forhindre bakterier i at fæstne sig til blærevæggene. Det høje syreindhold i citrusjuicer kan også føre til sure opstød eller halsbrand, hvilket kan være særligt ubehageligt. Det er vigtigt at balancere din kost med mindre sure muligheder for at opretholde den generelle fordøjelsessundhed. Alkohol er en almindelig del af sociale sammenkomster, men det kan forværre prostatasymptomer betydeligt. Alkohol, især øl og spiritus, fungerer som et vanddrivende middel, der øger urinproduktionen og hyppigheden. Det kan også irritere blæren og bidrage til dehydrering, hvilket koncentrerer urinen og forværrer irritationen. Langvarigt alkoholforbrug er forbundet med øget inflammation og oxidativ stress i prostata, hvilket potentielt øger risikoen for at udvikle mere alvorlige tilstande som prostatakræft. Løsningen: begræns dit alkoholindtag eller undgå det helt. Hvis du vælger at drikke, hold dig til små mængder rødvin, som indeholder antioxidanter som resveratrol, der kan have antiinflammatoriske egenskaber. Kombiner vin med vand for at forblive hydreret og reducere dens vanddrivende virkninger. Alkoholinduceret inflammation kan føre til kroniske smerter og ubehag, hvilket gør det afgørende at styre dit indtag. Energidrikke, markedsført for deres evne til at øge energiniveauet, er fyldt med koffein, sukker og kunstige tilsætningsstoffer, som alle kan skade prostatas sundhed. Det høje koffeinindhold i disse drikkevarer forværrer blæreirritation, mens sukker bidrager til inflammation og vægttyngning. Over tid kan indtagelse af energidrikke forværre BPH-symptomer, såsom vandladningsbesvær og hyppig vandladningstrang. Derudover kan de kunstige tilsætningsstoffer forstyrre hormonniveauerne, hvilket yderligere påvirker prostatas sundhed. Løsningen: i stedet for at række ud efter energidrikke, vælg naturlige energikilder som frisk frugt, nødder eller hjemmelavede smoothies. Smoothies lavet med bananer, spinat og mandelmælk er fyldt med næringsstoffer og giver vedvarende energi uden de skadelige bivirkninger. Varm kakao er en lækkerbisken, men den indeholder ofte høje niveauer af sukker, fløde og andre inflammatoriske ingredienser. Disse kan øge hævelse i prostata og forværre BPH-symptomer. Kakaopulver i sig selv er dog rig på flavonoider, som er antioxidanter, der kan hjælpe med at reducere inflammation og understøtte prostatas sundhed. Løsningen: nyd varm kakao med måde ved at lave den derhjemme med usødet kakaopulver og plantebaseret mælk. Undgå at tilsætte sukker eller brug et naturligt sødemiddel som stevia. Fordele: rig på antioxidanter, kan laves sundere derhjemme. Ulemper: højt sukkerindhold i købte versioner, potentiale til at forværre BPH-symptomer. Sodavand og andre kulsyreholdige drikkevarer er fyldt med sukker, kunstige sødestoffer og fosforsyre, som kan irritere blæren og forværre prostatasymptomer. Overdreven sukkerindtag kan føre til insulinresistens og inflammation. Sukker og kunstige sødestoffer kan forstyrre hormonbalancen og bidrage til vægttyngning, en betydelig risikofaktor for BPH. Højt sukkerniveau kan også øge risikoen for diabetes. Løsningen: udskift sodavand med vand med smag eller usødet iste. At tilsætte naturlige smagstoffer som agurk, citron eller bær til vand kan gøre det mere tiltalende, samtidig med at det bevarer dets sundhedsmæssige fordele. Mange frugtjuicer på dåse indeholder tilsat sukker, konserveringsmidler og høje niveauer af natrium. Disse kan øge inflammation, forhøje blodtrykket og bidrage til vægtøgning, alle faktorer, der forværrer prostatasymptomer. Derudover kan det høje fruktoseindhold i nogle dåsejuicer føre til insulinresistens og metaboliske problemer. Løsningen: vælg friskpresset juice eller 100% naturlig juice uden tilsætningsstoffer. Hjemmelavede muligheder som gulerods æblejuice eller vandmelonjuice er forfriskende, nærende og prostatavenlige. GAP3's. Når det kommer til at håndtere en forstørret prostata, kan urteteer være en game changer. I modsætning til koffeinholdige teer er urteteer naturligt koffeinfri og ofte fyldt med gavnlige stoffer.
For eksempel indeholder grøn te antioxidanter, der kan reducere inflammation og forbedre urinfunktionen. Savpalmete er et andet populært valg, kendt for sit potentiale til at lindre urinsymptomer og understøtte prostatasundhed. Så næste gang du rækker ud efter en varm drik, overvej at brygge en kop urtete. Det er en lille ændring, der kan have en stor indflydelse på din prostatasundhed og generelle velbefindende. Håndtering af en forstørret prostata starter med at træffe smarte kostvalg. Ved at undgå disse problematiske drikkevarer og erstatte med sundere alternativer, kan du reducere inflammation, lindre urinsymptomer og understøtte langvarig prostatasundhed. Enkle ændringer, såsom at skifte til koffeinfri kaffe, vælge plantebaseret mælk og droppe sukkerholdig sodavand, kan gøre en verden til forskel. Husk, din prostatasundhed er i dine hænder. Små skridt i dag kan føre til betydelige forbedringer i morgen.